Mine damer og herrer, Thomas Bigaard. Og til at møde Bigaard finder vi i det røde hjørne en ægte social media hipster, hvis der findes sådan nogen. Men hvis der gør, er jeg sikker på, at vi skal møde her blandt de fremmeste i det digitale hipsterland på Vesterbronx. Ask Hybel fra Advice Digital. Og Thomas og Ask, jeres emne er som følger. Nyheder skabt til og på de sociale medier er ingen erstatning for professionelt formidlede nyheder gennem de etablerede kanaler. Det kommer nu Thomas til at forsvare, og Ask, du kommer til at stå i opposition. Go! Yes, lad mig reformulere sætningen. Jeg skal stå her og argumentere for, hvorfor TV-avisen ikke går væk. Jeg skal argumentere for, hvorfor den skrevne politikken i det der jumbo-format ikke forsvinder som værende de her etablerede nyhedskanaler. Og nu skal I høre, det faktisk er svært for mig. Vi starter der, hvor I alle sammen lige skal kigge på sidemanden og lægge mærke til, hvad det er for en forpublegang hipstersuppe, der foregår lige nu på Tolbogen. Vi mangler jo for helvede bare yoghurt og en line med coke, så er der fest i Kødbyen. Skulle vi ikke tage og hoppe ned fra vores høje hipster-byrofiserede hest og lande pladask på den danske muld og acceptere, at TV-avisen stadig har seere? Skal vi ikke acceptere, at stand-up comedyen kom i 90'erne, og man sagde, den er vist lige godt over med det der falden på halehumor, men mine kære venner, der er stadig 350.000 danskere om året, der ser fucking revy, mand. Hvad fanden sker der der? Og det går ikke væk, og det gør de andre ting heller ikke. Så jeg er super spændt nu, Ask. For hvor hurtigt er det, de skal forsvinde? Kom! Jeg kunne aldrig finde på at angribe dig, Vigum, fordi at jeg havde skudt sig selv i fod, så jeg var meget, meget hellere at angribe Jeg kan lide det. Det kan jeg også. Kom. Nu er vi jo kommet til slutningen, så nu angriber jeg dig til selv. Jeg leder mig. I er tilbage. Grundlæggende så findes der ikke sociale medier. Det har vi brugt hele aften for at snakke, på, snakke om. Men det mener jeg ikke, der findes. Det, der findes, det er mennesker, som er sociale. Og så findes der selvfølgelig forskellige former for teknologier, platform, som understøtter en eller anden form for social adfærd. Det kan vi alle sammen blive, når vi kender dem, Twitter, Facebook osv. Og det betyder i forhold til dit oplæg, Kim, hvor du prøver at opgøre nogle etablerede medier på den ene side, nogle sociale medier på den anden side. Det giver ikke mening at opstille det sådan, fordi sådan fungerer verden slet ikke. Klassisk konsulent-trick går ind og skriver. Yes. Det er briefing, at det ikke er i med. Ja, men det er lige lidt rigtigt. Det, der til gengæld er interessant at tale om, det er selvfølgelig at tale om nyheder som professionel content, om det har en ekstra værdi eller en ekstra berettigelse i forhold til nyheder som bliver produceret og som bliver lagt på nettet. Det etablerede, hvad hedder det, mediebilleder er ikke kun TV, men også bliver lagt på nettet, om det har en ekstra berettigelse. Og så har svaret meget simpelt. Ja, det har en ekstra berettigelse. Og en vinde tilbage der. Vi taler jo om man kan sætte sig ned og producere nyheder på en Twitter-kanal fra et drengeværelse. Skal vi jo ikke lige blive enige om, der stadig kun står 2013 på kalenderen? Det bliver altså ikke muligt, mine damer og herrer, at holde niveau fra et drengeværelse i Rødovre Nord. Det gør det fandme ikke. Og inden du får den tilbage, så får du den bag. Jeg får den her. Fordi det der problemet er, at nu begynder du netop at prøve at adskille etablerede medier med sociale medier. Det findes ikke. Alle unge mennesker, som sidder og ser X-Factor, eller alle gamle mennesker, jeg ved ikke, hvem det er, der ser det, de sidder og følger med på Twitter og Facebook og kommenterer samtidig. Der er ikke en adskillelse. Jamen, det mener jeg stadig, der er. Og det handler om, at vi her i rummet, som jeg indledningsvis siger, måske nok lige skal fatte, hvordan virkeligheden i virkeligheden hænger sammen. Virkeligheden i virkeligheden. Kan vi med? Det her er ikke tale om dinosaurer, der efter en askesky uddør, og så er en masse arter herunder de etablerede nyhedskanaler, der er uddød. Den askesky har simpelthen ikke skyllet hurtigt nok til at dræbe de her store kolosser, så der er tale om en transformation, og den transformation er kun lige startet, så jeg mener bestemt, at man kan opdele det, fordi der er ikke kamera 1, 2, 3, 4 og en OB-vogn ude på vejen foran Rødovre Nord hos lille Mathias, der ser X-Factor.
Det er en meget, meget lille ballgame i forhold til de store mediehuse, der har adresser på rådhuset, tv-kanalerne og producerne, OB. Men Vigum, du mener seriøst, at lille Mathias ikke er et værdigt match til Lisbeth Knudsen? Ja, præcis. Og der giver jeg dig ret, Kim, og mener, at han ikke er et værdigt match, og derved understreger det blot min pointe, at vi skal ikke stå på tøjbåden 2013 og tro, de sociale medier bare har skyllet ind over os, og lige om lidt, hvis vi blinker med øjnene, så ligger Lisbeth, Lilian et eller andet krausing fra TV-avisen arbejdsløs i Randestik, så kommer altså ikke til at foregå, det gør det altså ikke. Det foregår allerede, så meget kan jeg sige. Det er jo det, vi kan se, så hele den der snak, vi ved jo alle sammen, du taler mod dig selv, altså vi kan jo følge dig i god aften Danmark uge efter uge, hvor du fortæller til stort set hele den danske befolkning, at det foregår på en anden måde. Så det er hyggeligt at høre på, at det er rigtigt.